Seltina, kom tak. Asha, lidt. Vinder af turneringen efter en fremragende match, må jeg sige. Stor kanu til Argon. Også kanu til den unge mand der, Vali. Han skal bare vide, at når det er jul i Danmark, så hygger vi os. Først og fremmest. Vinder af juleturneringen 2013, det er Dorka Valentin. Du vælger en kuvert, og den rigtige vinder, du giver kun nummer 2. Og Dorka vil fortælle os selv. Nej! Martin Akker! Ja, det vil være. Martin, vi tager lige billedet. Den er jo i færdig. Jeg vil have sige, at det er profil. Det er godt. På Facebook. Jeg er lige med her, fordi det er mig, der er chef. It's filming.